Jeg sidder her med lille Dea. Hun er 13-14 år gammel. Det er faktisk en søster til Wendy, altså vores egen valg. Det her er ikke vores egen valg, men det er en, jeg træner i 3-4 uger, fordi mor og far er på ferie i USA, og det er jo dejligt for dem. Men de ved jo godt, at det er, at de første 16 uger af hundens liv er jo helt elementært, fordi det er alt det, de tager med sig ind i voksenlivet. Og alt det, jeg egentlig er i gang med at træne sammen med Dea her, det er jo, at hun kan sidde her med ro på. Jeg træner faktisk de alle 6 øvelser af de her 6 øvelser, som I kan se inde i vores VIP Academy. Og det handler jo om ro. Og at hunden har sat sig ned, betyder jo ikke, at det er, at den er i ro nødvendigvis. Det betyder, at det er, at den bare sat sig ned. Den skal også have ro ind i sjælen. Så alt det her, nu er jeg gået lidt ind i fyrrummet nu her, fordi den her dag, der er det sådan lidt koldt udenfor, og hun begynder at fryse, når vi træner udenfor, hvis vi sidder stille. Ikke hvis vi går rundt, så gør hun ikke. Så jeg belønner hende egentlig lige så stille og roligt ved at sidde og æge hende på brystkassen, og det får hun godbid for i ny og næ. Og nogen kan nok sige, om det er tit, hun får den. Ja, det er det, men sådan er det. Jeg kan se, der er en lille forstyrrelse med et blad, det var derfor, hun kiggede derhenne, et snit, der løber der. Men jeg holder hende jo ikke, altså jeg holder hende jo ikke tilbage. Jeg ærer hende bare på brystet, fordi det er sådan en rigtig god. Det giver jo feromoner ud i kroppen på hende, og det er jo fantastisk. Men vi sidder inde og laver de her forskellige ting, og vi kan godt prøve at vise lidt, hvor det er, at vi er på vej hen. Og det er, at nu rejser jeg mig lige, går herhen i stedet for, vender mig lige om. Det er bare for at få hende til egentlig at følge efter mig. I kan se, at jeg er sådan en lang snor på en 4-5 meter. Fordi det skal hun også vende sig til, at den egentlig bare løber efter hende. Ikke? Men prøv at se, jeg får hende lige til at sidde ned. Det gør jeg ved at tage hånden sådan her op. Så giver han en target. Og en target mere. Og så får hun en godbid for det. Og det er bare elementært for fuldstændig for al den træning, vi laver. Det er, at hun skal kunne lære at gå pænt. Gå ved siden af os, hvilket hun godt kan. Nu. Så, og det har vi jo gjort ved, at lave 6 øvelser, hvor 5 af dem står vi stille. Og den ene af dem er jo rent faktisk den her target, at hun er nede. Det får hende ikke alene til bare at gå pænt, men det får hende til at sige, hey, den der hånd der, den er fantastisk, den skal jeg røre ved. Nu sætter jeg mig lige ned igen, og får hende til at sætte sig ned. Fordi der er en af øvelserne, hun ikke er så god til, og det er den her med kontakten. Skal jeg se, jeg holder godbiden op sådan her. Og jeg kan måske godt sige sæt til hende. Jeg forsøger. Der. Sæt. Der kan I se, den sidder altså ikke fast. Og så siger hun, hvad skal jeg så? Så springer hun op og bliver sådan lidt. Men så viser jeg hende i stedet for, hvad det er, hun skal. Altså med godbiden hen. Tag den op. Tag den op over næsen på hende. Fordi at der fysiologisk hun sætter sig ned. Helt automatisk. Og når hun hopper op af mit ben, det er ligeglad med. Det ignorerer det bare. Det får du ikke noget ud af. Det er så stille og roligt. Men jeg vil godt lige vise jer, at hvis jeg nu bruger det her target, og siger til hende, og I følger med, og så slår jeg mig på låret, tager hånden ned, og trykker hun på den, og jeg går lidt væk fra hende, jeg går væk fra hende igen, indtil hun kommer hen på venstre side af mig, sådan. Og så fordi at det er, at hvis jeg ikke tager min hånd langt nok ned, der, så begynder hun at hoppe. Og det skal man jo ligesom være, og jer der har små hunde, også jer der har voksne små hunde, der skal I altså helt herned. Sådan det her. Og her, der skal hun jo egentlig følge efter os. Og det vil sige, hele ideen er, at når hun så går derhen, fordi der står en fotograf, så går vi væk fra hende, fordi hun er nysgerrig på det der, og det ignorerer vi. Altså fotografen ignorerer, det vil sige, hun får ikke noget ud af det. Viser en alternativ, bang, kommer hun hen, og så sætter hun sig ned. Og så bevæger fotografen sig, det kan hun høre, det får hun lov at kigge på, men skal ikke reagere på det. Igen, jeg går væk fra hende, altså jeg går egentlig sådan bare, uret rundt, og man skal tisse, det er også okay. Jeg går egentlig bare uret rundt, så det vil sige, at jeg går ikke så langt. Fordi det er ikke det, det handler om. Og det handler ikke om at gå frem og tilbage. Det handler om bare lige at gå et kvarter på klokken, og hun kommer efter. Altså hun skal lære at følge efter. Kan I se, nu flytter jeg mig igen. Sådan der. Hun skal lære at træde om på sig selv. På snoren. Hun skal lære at følge efter i det, vi gør her. Så går jeg bare, når hun, jeg kalder ikke på hende. Når hun laver det der, så går jeg bare hen. Sådan der. Står stadig med ryggen til. Sådan der. Det er altså det her, vi blandt andet også bruger target til. Det betyder jo ikke, at det er, at hun går snor lige, og slet ikke med stimuli på. Men alting skal trænes i første omgang uden stimuli.
Sådan der. Sådan så at vi kan trække alt det her op af hatten, når at stimuli kommer på, for der skal hunden jo kunne gøre de samme ting. Det vil sige, at den skal have et alternativ til at løbe hen til de andre mennesker, til de andre hunde og alt det her. Og man falder hurtigt i den fælde, når man har sådan en lille bandit som, det her, som hende her. Og når jeg siger bandit, så er det jo ikke, fordi hun er en laban. Så er det bare fordi, at prøv at høre, det går lige ikke stående på alle mennesker. Det gør det jo, når vi kommer gående. Må jeg hilse, må jeg hilse, må jeg hilse, må jeg hilse, må jeg hilse. Og hvis du siger ja evig altid til det, så får du også bare en hund, der evig og altid skal trække hen til andre mennesker og hilse, for det er det, den har lært. Så det må hun ikke hos os. Det er ikke en mulighed. Så er det noget, vi putter på senere og siger, jamen nu må du egentlig gerne. Nå okay, så gør jeg det. Så til at starte med, skal det altså alt sammen etableres uden stimuli, før vi kan begynde at putte stimuli på omkring det her med mennesker. Og lad nu være med. De kan godt se, at der er ikke et øje her. Altså, der er masser af hunde, men af vores egne. Men dem har vi sat væk, fordi at den stimuli skal ikke være der til at starte med. Til at starte med skal det egentlig bare køres så latent ind i hende. Så kan du så ikke gå lidt baglæns her. Det skal ligge så latent ind i hende. At hun sætter sig ned og siger, ja, jeg ved da godt, hvad jeg så skal gøre i stedet for at få en god bid. Og det her med at sidde nede foran os. Det her med at sidde ved siden af os, det her med at sidde nede foran os, det skal bare kunne give noget hele tiden. Hver gang. Du kan se, nu kommer hun hen, så sætter hun sig bare ned. Ikke? Altså, jeg har jo igen ikke sagt, at hun skulle sætte sig, så siger hun, det kan jeg da godt. Og den skal vi strække længere og længere tid. Både med at give godbiden, og med at give targetet. Du kan se, nu ventede jeg lidt, fik hun en. Får hun lige en til, altså en target, så venter jeg lige lidt. Så belønningen... Altså strækker jeg ud, så siger hun, nå okay, når vi er færdige med en target og en target og en godbid, så kan jeg godt skride. Og så siger hun, jeg sætter mig lige igen. Fint. Fordi jeg ignorerer hende. Altså, jeg hopper ikke på det, hun gør. Kan se, så er hun der igen. Jamen, hvad skal vi så? Target, target. Og så får jeg godbid, så er jeg færdig, synes hun. Altså indtil jeg begynder at putte det næste på, som ser sådan her ud. Eksempelvis, at jeg laver en target, giver hende, altså to target, giver hende en godbid, og så begynder jeg at gå. Det vil sige, lad os sige, det er en perle, altså ligesom en perlekæde. At en øvelse er en ting, og den næste øvelse er den næste ting, og de to ting kombinerer jeg så med hinanden nu. Det ser sådan her ud. Der. Takket. Takket. Og husk, at når jeg har givet hende godbiden, så er øvelsen færdig, så jeg går i gang med den næste øvelse lige med det samme. Slå mig på låret, og tager hånden ned igen. At nu kan du altså få for at gå ved siden af mig, eller følge efter mig. Sådan der, ikke? Så man får for at følge efter. Så nu har jeg puttet to øvelser faktisk oven på hinanden. Og så kan jeg lige trække hende op. Når jeg siger trække op, så er det min hånd. Og så sætter hun sig ned. Og det vil sige, så har vi lavet de to øvelser. Det vil sige, at øvelse 1, sidde og lave target foran dig. Og så siger hun, nå okay, efter det, så er der ikke noget. Men det er der så nu. Det er, sæt dig ned, target, og nu skal du så følge efter mig. Det er den måde, at vi egentlig putter tingene oven på hinanden hele tiden. Og når vi så får puttet de her 6 øvelser ind, så de ligger så latent, at der vi bare kører øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6, så kan vi begynde at putte rundt på rækkefølgen. Altså 2, 4, 5, 6, 1, og så videre og så videre. Og så vil hunden i forhåbning om, at vi laver en af øvelserne, blive hos os og lave de her ting og få mere og mere ro på. Det er sådan, man egentlig træner det ind. Og hun er jo ikke 4 måneder endnu, så vi har god tid til det her, og det er jo dejligt. Og så bemærk, at det er, at alle øvelserne skal jo ikke være perfekte. Det er jo ikke det, det handler om. Lige nu går jeg bare rundt, og for hende ser det jo bare ud som om, nå, men jeg skal da bare følge efter dig. Der fik hun lige lov at trykke på hånden der. Kan se, når jeg går væk fra hunden, så skal hun følge efter mig. Skal hun også, når der kommer stimuli på. Fordi det skal kunne betale sig at gå og lave de ting, vi gør. Så nu går jeg ind igen, slutter af, og så kan I se, så sætter hun sig. Ikke? Det er jo egentlig meget sødt. Men så vil jeg gerne have tættere på mig. Så jeg går lige et skridt baglæns og gør sådan. Så kommer hun ind og sidder. Nu går jeg ind, og så sætter mig igen, så kan I følge med. Jeg beder hende ikke om at gå med overhovedet. Jeg går bare herind. Jeg gør det bare. Og når I så kommer herind som kamera, hvis kameraet kommer med herind,
Så lige så stille og roligt, så kan jeg fortælle jer, at nu følger hun efter kameramanden. Sådan. Så er kameraet her, og hun står derude og siger, hvad skal vi nu? Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg har bare sat mig på stolen, men jeg kunne sætte mig ned på knæ så og vise hende, hvad jeg godt vil have. Ikke? Måske hun lige tiste også, okay. Sådan der. Lige så stille og roligt bare vente. Fordi der er meget mere læring i, end vi kan kalde på hende. Jeg kan se, at det kan betale sig, at hun kom ind og gjorde det af sig selv. Og det er forskellen på læring og indlæring. Og det går sindssygt meget hurtigere, når de selv gør tingene. Men det kræver jo, at vi har gået og lavet de her øvelser derude. Så det kan I andre også gøre. Det var et par af øvelserne, som vi går igennem. Vi laver også nej-øvelsen, vi laver også kontakt, og vi laver også bliv, og alle de her ting med i de seks øvelser, som er med til at skabe en rolig hund. Så det kan du altså se ind på os, vi er piger katte, men du kan ikke lige se Dea, men du kan se hendes søster, Wendy, derinde. Og det kan du så igennem de næste to år, ikke? Så jeg vil træne lidt videre med hende. Hun er ikke flad endnu, fordi altså flad rent mentalt, er hun ikke flad, fordi at hun er nu vant til at blive trænet. Så hende kan altså strække rimelig langt alligevel. Så det er dejligt. Så vi ses. God træning til jer andre. Hvad så skat? Hvad så skat?